I denne her anden del, så vil vi prøve at bruge formelsamlingen i WordMat til at svare det her spørgsmål. Vi vil vide, hvad er bølgelængden af lys, hvis vi ved, at energien af hver foton er 1 elektronvolt. Og så husker man fra fysikundervisningen, at energien af enkelte fotoner er ofte givet i elektronvolt. Og vi vil gerne til at finde ud af, hvilken farve det her lys har. Så har vi det godt med at arbejde med bølgelængde og oftest i nanometer. Og det er meget simpelt, når vi kan bruge WordMat. Først skal vi finde den passende formler, og så er vi så heldige inde i WordMat. Så har vi en formelsamling for fysik, og den hopper op her, og vi kan scrolle ned til at finde det passende. Vi har alle konstanter her, vi har brug for. Og så hvis vi scroller ned til atomfysik på et eller andet sted her, så finder vi forhåbentlig ja. Så har vi her nogle formler, som vi kan bruge. Kræver selvfølgelig, at man kender sit stof lidt, men her kan jeg se, at den første formel, det er noget, som forbinder fotonens energi, enten som Plancks konstant gange frekvens, eller som Plancks konstant gange lysets hastighed, divideret med bølgelængden. Og det er den her, vi kunne være interesseret i at bruge. Så den tager vi kopi af. Jeg skriver her bruger formel. Jeg har jo ikke brug for denne her del, og jeg kan se, at jeg vil gerne finde bølgelængden, lambda. Så jeg skal isolere den her. Jeg tager lige beregningerne med enheder fra, løser den her og beder WordMat om at isolere den for bølgelængden lambda. Så ser den sådan ud. Nu kan jeg sætte tal ind der, hvor det passer mig. Men jeg skal bruge lysets hastighed og Plancks konstant. De værdier kan jeg finde i formelsamlingen også. Så jeg lige laver her nogle midlertidige definitioner. Lysets hastighed er og finder konstanterne her i formelsamlingen. Jeg tager kopi af det og sætter ind der. Det samme gør jeg med Plancks konstant. Det er det næste. Og den tager jeg bare i den her udgave. Og tilbage til min. Definerer jeg Plancks konstant som det der tal. Nu kan jeg bruge den her formel med tal. Sætte en formlen, som jeg vil bruge. Nu kender jeg jo C og H. Det har jeg defineret. Hernede kan jeg sætte 1 elektronvolt. Og hvis alt går godt, jamen så har WordMat regnet det her. Ja, den har problemer umiddelbart med nogle af de her ting, og det er fordi, at jeg har ikke slået enhederne til igen. WordMat slår enheder til, og pludselig bliver det her til 1,239 og 1,24 gange 10 i minus 6 meter. Det vil jeg gerne få omregnet til nanometer, eller jeg vil bruge nanometer som min enhed. Det kan man gøre her under indstillinger.
finde enheder, og her har vi muligheden for at vælge, hvilke output-enheder vil vi gerne bruge. Og som længdeenhed, så vil jeg bare bruge nanometer. Man kan så bruge energi, eller man kan bruge... Så hver gang, at WordMart skal give mig nogle længdeenheder, så kommer den til at give mig nanometer i stedet for meter. Hvis jeg er OK på det, nu kan jeg lave den her beregning igen. Plum, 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 plum. Og nu kommer 1239,8 nanometer. Det er et godt stykke ind i det infrarøde, men så har vi fundet ud af at bruge formelsamlingen og kunne omregne til de enheder, som vi gerne vil bruge.